Rasmus Jensen, det er faktisk ikke så tit, jeg interviewer dig, men i dag synes jeg virkelig, der er grund til det i begge ender. Hvordan var det at spille håndbold i dag for dig? Det var en fornøjelse. Fyldt hal og ja, 12-målsejr, det er jo fantastisk sejl. Så kan man godt lige spille håndbold. Men det var sådan lidt ekstra pres på jer nede i forsvaret i dag, dig og Frederik Børm, fordi nu manglede de to forsvarskrumtapper. Var der sådan lidt spænding i maven i dag, da du gik ind til kampen, eller hvordan havde du det? Ja, det er jo nogle år siden, jeg har dækket sammen med Børm, så vi skulle lige se, om vi kunne finde hinanden igen. Det er rigtigt, at to så rutinerede spillere, der har styrt vores forsvar ud nu, så er vi lidt presset ude i. Ja, så er vi lidt presset, men jeg synes, vi klarer det godt, og når vi har så to gode mål med nede bagved, så er det også nemt at dække op. Så virker det også som om, at du personligt virkelig er begyndt at sprudle angrebsmæssigt i denne her sæson. Hvordan har du det inde på stregen? Jo, men jeg har det godt. Altså, jeg har jo Kim, Lukas, Lasse og Bo til at spille bolden ind, så tror jeg, det er nemt at være stregspiller. Det vil jeg nærmere kunne finde ud af. Det er bare at score på sine chancer. Var det en af de her kampe, hvor alt bare lykkedes? Altså, vi så Lasse Brosen i en kringle, og vi så alle mulige sjove ting, som vakte smil ude på bænken. Var det en fed kamp? Ja, jeg synes, vi slider lidt i det rent offensivt i første halvleg, og det er egentlig kun fordi, vi får løbet nogle kontraer. Vi har plus 5. Altså, Kasper står godt ind til kampen afgjort, hvor vi skifter. Men ja, i anden halvleg der gav de op, og så er det egentlig bare, vi var foran med 15 på et tidspunkt. Så. Og nu nævner du selv Kasper Witt. Tak for snakken, Rasmus. Jeg går lige videre til Kasper Witt, som står her ved siden af. Kasper, du så ud til at befinde dig rigtig godt ind i målet i dag. Gjorde du det? Ja, jeg synes altid, det er super sjovt at spille. Vi startede jo i dag sådan en lille miniturné med Tvis 4 kampe inden for en måned. Så er det altid vigtigt, at man lige får vist den første kamp, at vi synes, vi er bedre end dem, og det fik vi også bevist i dag. Der var sådan meget snak om, at de manglede Lars Jørgensen og Joachim Boldsen osv. Kunne du mærke det, da du stod inde i målet, at dine, hvad skal man sige, forsvarskrumtapperne var væk? Nej, egentlig ikke i dag. Altså, vi var rigtig godt forberedt. Og Børm, som erstattede Lars, gjorde det rigtig godt. Han har haft lyst til at spille, lige siden han er kommet tilbage fra sin håndskade. Og nogle gange så kompenserer manglende spiltid, det kan man måske kompensere med lyst, og det gjorde han i hvert fald i dag. Han spillede rigtig, rigtig godt. Men den der lyst, prøv lige at sætte nogle ord på den, fordi det virker nemlig som om, at den i høj grad er der i løbet af kampen, og alt bare fungerer lige pludselig her i anden halvleg. I er oppe og står ude på bænken, og du bliver skiftet ud, og din erstatter kommer ind og står rigtig fint også. Altså, hvad var det for en kamp for jer i anden halvleg? Jamen, jeg synes både første og anden halvleg er en utrolig koncentreret indsats. Altså, vi får rettet nogle ting i pausen. På trods af, at vi egentlig havde spillet ganske udmærket, og det ser man så, når vi spiller. Så vi var fokuseret og koncentreret, og det kommer jo også til at være resten af slutspillet. Altså, det er nu, sæsonen afgøres. Det er nu, man skal være så skarp som muligt, både fysisk og mentalt. Men hvor tæt er I på den semifinale? Nu ved jeg godt, det ikke er sikkert og sådan noget, men altså sådan med følelsen i kroppen, hvad føler du så? Ja, så tror jeg, at vi er i semifinalen, men det tror jeg også, vi regnede med, inden slutspillet gik i gang. Altså, vi har tabt 2 kampe ud af 26. Og har rimelig meget selvtillid på holdet. Det ser man også i dag. Vi mangler nogle af profilerne, og så er der nogle andre, der går ind og erstatter dem fuldstændig 100%. Så altså både pointmæssigt er vi jo tæt på, men også følelsen af, at selvfølgelig hører vi til blandt de 4 bedste. Tillykke med sejren, Kasper. Tak for det.